Ja, vi skal se på en eksamensopgave fra 2011, eller en reeksamensopgave, som handler om to parallelle metalplader. Og der får vi så nogle informationer om. Men lad os lige prøve at lave en tegning over, hvad det er, vi egentlig skal se på. Vi har en metalplade her. Og den ved vi, at den måler 20 cm gange 20 cm. Det får vi direkte opløst i teksten. Og ved siden af den, så er der en ny, eller en anden metalplade, der har samme mål. Og afstanden imellem dem, altså den her højde her, den er givet ved 2 cm. Så langt, så godt. På den øverste plade, der har man lagt en ladning plus Q. På den nederste plade er der en ladning minus Q. Og så får vi vide, at vi godt kan antage, at pladerne er uendelig store, i hvert fald når vi skal regne på det. Det gør nogle af tingene lidt lettere. Og så kan vi slutte af, eller så får jeg til sidst at vide, at der er et elektrisk felt imellem de her to plader. Gående fra den positive ladning ned mod den negative. Så tager jeg lige med en anden farve. Så det elektriske felt, det peger op fra ned. Det er også den retning, en positiv ladet partikel vil følge. E-felt på... Ja, okay. Det er nok bedre at skrive med styrken. Og så 150 kilo elektronvolt per meter. Og det er sådan det, vi får at vide på det her tidspunkt. Og så skal vi ellers til at regne og se, hvad vi ellers kan finde ud af. Nu tager vi lige spørgsmålene sådan en af gangen. Den første, det går på, hvor stor er spændingsfaldet fra den ene plade til den anden. Og hvad er størrelsen af den ladning Q, der er lagt op. Vi kan starte med Q. Hvis vi ser os på sådan et tværsnit, så har vi den ene plade heroppe, som er karakteriseret ved, at den har en ladningstæthed. Nu ser vi kun på et snit igennem, vi ser ikke på hele pladen. Og ladningstætheden bliver så målt i coulomb per kvadratmeter. Og så lidt længere ned, så har vi så... en tilsvarende ladningstæthed, bare med modsat fortegn. Og det vi ved, det er, at omkring sådan en plade som den her, der vil der være et elektrisk felt, som peger væk fra pladen, fordi det er en positiv ladning. Så det kan vi lige tegne ind her. Og den har samme styrke, uanset hvor langt vi er væk. Så den peger også væk fra den her. Sådan der. Tilsvarende fra den, når jeg manglede lige at sige styrken af feltet, den er givet ved E. Og så er den proportional med ladningstætheden delt med 2. Og så den her størrelse epsilon 0. Det gælder for den ene plade. Og så kan vi prøve at se på, jamen, hvordan er det så med den anden plade. Der er foretegnet modsat. Så i stedet for at feltet går ud fra den, så går feltet ind imod den. Det vil sige, at vi egentlig får... det var måske praktisk nok lige at tage den anden farve. Ellers så bliver det helt blandet sammen. Så vil det elektriske felt gå ind imod pladen. Og det vil den så også over. Og det vil den faktisk også på den anden side heroppe. Jeg skal lige tilbage til grøn igen. Fordi feltet fra den øverste plade, den går faktisk også ned på den anden side af den anden. Det vi så lægger mærke til, det er at her for oven, over begge plader og nedenunder begge plader, der er hver eneste gang, der er en pil, der peger opad, så er der en
lige så store, der peger nedad. Det vil sige, at de går ud med hinanden. Mens at imellem de to plader, der peger de begge to i samme retning. Det vil sige, bidraget til det elektriske felt fra den ene plade plus bidraget fra den anden plade, det giver styrken af det elektriske felt. Det vil så sige, E-feltet mellem pladerne er givet ved og så havde vi 2 gange det her bidrag, så derfor stryger jeg 2 tal for neden, og så har vi ladningstætheden over den her epsilon 0. Så langt så godt. Men i opgaven, der får vi jo givet E, og så skal vi egentlig bestemme den her ladningstæthed, så vi flytter lidt rundt på det. Og så får vi, at sigma, eller ladningstætheden, er lige med på hulenskudatomationstegn derinde efter. Den er givet ved produkt af styrken af feltet, og så den her epsilon 0. Og ladningen, der så ligger på den, den er givet ved ladningsfordelingen. Ja. Ladningstætheden gange med overfladearealet, vi kan kalde den A, og A har så værdien 0,2 meter gange 0,2 meter, fordi de var 20 gange 20 centimeter. Og så er det ellers bare et spørgsmål om at beregne den her værdi Q lige med E0 over gange E-feltet gange epsilon 0 gange A, og så får vi en værdi. Den tager vi lige fat i Matematica lige om et øjeblik. Så har vi svaret på, hvad er Q, og derefter skal vi se på, hvad er spændingsfeltet. Og den her, det er faktisk den lette del af opgaven. For hvis vi ser på de her to plader, så har vi et felt, der går fra den øverste til den nederste, som er givet ved de her 150 kV per meter. Og spændingsfeltet, det er, vi kan kalde den delta V, den er så givet ved det elektriske felt ganget med retningen, den bevæger sig i. Så det kan vi kan kalde den størrelse for B, hvor B har en værdi på 2 cm. Så ved at sætte de her to ting sammen, så har vi 150.000 volt per meter, og så ganger vi med den her 0,02 meter, og ender med at få en værdi på 3.000 volt. Og det er så svaret på den anden del af opgaven. Så langt så godt. Så prøver vi lige at køre videre. Det kan vi sagtens gennemføre alle de her beregninger, inden vi tager fat i Matematica. Og det synes jeg, vi skal gøre, fordi så har vi et lidt bedre overblik over, hvad der egentlig sker. Jeg fik ikke lige kopieret den der. Det næste, vi skal se på, det er, at vi har de her to plader, hvor vi har den positive ladning foroven og den negative ladning forneden. Og så hernede ved den nederste plade, der har vi en elektron, der bliver frigjort, og til at starte med, så står den stille. Men så på grund af det elektriske felt, der er her, i den her retning, så vil den negativt ladede elektron være udsat for en kraft, der peger opad, og dermed vil den begynde at bevæge sig i retning mod den anden plade. Og så kan vi så prøve at regne på, hvor stor en kraft bliver den så udsat for. Det kan vi gøre på lidt forskellig vis. Den letteste måde at se på det på,
det er at tage udgangspunkt i potentialforskellen mellem de to plader. Og det var den, vi havde fundet til 3000 volt tidligere. Og så kan vi så bestemme, jamen, hvor stor en mængde energi bliver der frigivet ved, at elektronen bevæger sig hernede fra et højt potentiale, og så mister potentiel energi, når den bevæger sig opad. Og den potentielle energi, den er så givet ved den her potentialforskel, delta V, og så størrelsen på den ladning, vi flytter, som var det her minus. Og nu skal vi lige have fortegnene rigtigt, fordi potentialforskellen, der er her, den går faktisk fra at have et højt potential her, så går den til at blive lav, så den bliver minus 3000 volt. Og så har vi den her ladning, vi skal have på, og det er så også minus E. Så alt i alt sender vi med en positiv. En positiv potentiel energi. Så langt så godt. Når partiklen så er nået herop, så er den potentielle energi forsvundet, og den er blevet lavet om til noget kinetisk energi, som vi så har givet ved en anden formel. E lige en halv V M V i anden. Og når vi er nået hele vejen op, så er al den potentielle energi blevet omdannet til kinetisk energi. Det vil sige, at vi kan sætte de her to udtryk lige hinanden. Så vi har delta V gange Q er lige med, og så har vi en halv V i anden. Og hvis vi vil, så kan vi isolere V. Det er noget med at få 2 gange potentialforskellen gange Q delt med massen. Altså lige med V. Og så er det et spørgsmål om at sætte de rigtige tal ind i den her opgave, så har vi løsningen. Fordi det vil jeg spurgt om, hvad er størrelsen på hastigheden, når den rammer den positive plade. Vi har et udtryk her, så det er bare at sætte ind. Så lad os se, om vi kan se på den sidste af opgaverne. Sådan lidt relateret til den. Ups. Nu glemte jeg lige at få den med. Det der nu sker, det er, at der er en elektron, der kommer ind fra den ene side, fra venstre, herover. Og til at starte med, så bevæger den sig i den her retning med en kendt hastighed. De her 5 gange 10 i 7 meter per sekund. Og så på grund af, at den gerne vil op til de positive ladninger på den øverste plade, så vil den være udsat for en kraft, ligesom elektronen vi så på før, der er peget opad, og derfor vil den egentlig følge en bane, der er cirka sådan her ud. Og det, der så er spørgsmålet, det er, hvad er elektronens acceleration i lodret retning? Det kan vi finde ud fra, hvor stor kraften er, hvor meget elektronen vejer. Og det andet, vi skal svare på, det er, hvad er længden her, inden elektronen når herfra, og så rammer ind i den øverste plade. Så det skal vi også prøve at se, om vi kan få styr på. Hvis vi prøver at starte med accelerationen, så er det Newtons anden lov, vi skal have fat i. Så Newton 2, det er den her kraft lige masse gange acceleration. Og kraften er bestemt som størrelsen af det elektriske felt, gange størrelsen af den elektriske ladning fra elektronen. Og så er det ellers bare at finde de rigtige værdier at sætte ind. Fordi så kan vi sætte den her kraft lige kraften herover. Og så finder vi, at accelerationen, den er lige med produktet af det elektriske felt og ladningen, delt med massen af elektronen. Så langt, så godt.
så skal vi finde ud af, hvornår er det, elektronen kommer herfra og har tilbagelagt 1 cm, inden den rammer herop. Grunden til at sige 1 cm, det er, at der mellem de her to plader, der er der en afstand på 2 cm. Det vil sige, når elektronen starter med at være midt mellem de to plader, så må der være 1 cm fra det punkt, den starter, og så op til den øverste plade. Så hvor rammer den? Godt. Hvis vi ser på x-bevægelsen, eller positionen af elektronen af x som funktion af tiden, så er den givet ved hastigheden gange t. Vi kan vælge at lægge et koordinatsystem heroppe med x og y, sådan at x det er, eller 0,0, det er der, hvor elektronen er lige det, den kommer ind mellem de to plader, og x så ligger i retning af mellemrummet mellem de to plader, og y det er op imod den øverste plade. Så er spørgsmålet, hvor elektronen rammer den, altså hvilken bane vil den følge. Bevægelsen i x-retningen er så givet ved det her, for der er ikke nogen kræfter, der virker i den retning, så hastigheden til at starte med, det er den hastighed, der vil være hele tiden. Tilsvarende i y-retten, der har den ikke nogen hastighed til at starte med. Egentlig så skal vi sige alt det her s0 plus v0 gange t plus en halv a, og så t i anden. Men den her størrelse er 0, på grund af at vi har lagt koordinatsystemet, hvor vi har den her størrelse er 0, fordi bevægelsen er vandret ind imellem de to plader, og så står vi tilbage med det udtryk herovre. Og så kan vi så tage det udtryk for a, vi havde her, og så indsætte hernede, fordi så ender vi med en halv, og så a, det var den her e, gange q delt med m, og så gange t i anden. Og ja, så langt så godt. Det vi så er interesseret i, det er, hvornår partiklen når op i en højde på 1 cm. Så vi prøver egentlig at løse den her ligning med 0,01 meter. Det skal være det samme som y af t, der så er givet ved den her halv EQM t i anden. Så kan vi så selvfølgelig prøve at isolere t i den her over, hive alle de her størrelser over på den anden side. Den her bliver til faktor 2. Det bliver lidt forvirrende her. Det her det er altså i meter, og den her det er en masse. Så har vi den her e og q, der skulle deles med. Lige med t i anden. Så kan vi selvfølgelig tage en kvadratrod og så slippe af med, hvad den her størrelse. Og når vi så skal finde ud af, jamen, hvad er x-koordinaten, så mangler vi bare at gange v på. Så får vi x-impact. Altså x-koordinaten, hvor den rammer pladen foroven. Det bliver så v gange. Og så skulle jeg have kvadratroden af det udtryk herover. Sådan der. Og så er det ellers bare at sætte værdierne ind, og så har vi løsningen. Og det jeg mangler nu, det er at starte Mathematica op og smide de forskellige værdier ind. Så lad os prøve at gøre det.